og så skal vi lige slutte af med at minde anden B og anden ende om, at det er den, der skal gøre rent. Det er dig. Skal du lære det? Mig. Efter pausen her. Så fortsat god dag til alle sammen. Ja. Hej. Altså, hvem vader rundt i studiet? Hvad synes du om det nye morgensamlings... Jeg synes, at det er mega nice. Hvorfor? Fordi det er anderledes. Og fordi det viser, at vi virkelig er et meget teknologisk computergymnasium. Frem for normale andre morgensamlinger. Måske hvis du begynder at zoome rigtig meget på mit ansigt, ikke? Det gør jeg ikke. Så er der ikke nogen, der kan gøre det, som vi kan. Altså, Præcis. vi er one of a kind, og noget helt nyt, noget innovativt. Ja. Noget revolutionerende. Vi er Men det er jo ikke engang nok. Der er ikke nogen andre gymnasier, der gør det her. Så jeg glæder mig fandme. Det er jo første gang, jeg skal streame noget live-tv i stedet med kamera, så vi kan jo ikke prøve på Lundbæk, men jeg synes, det er rigtig sjovt. Og det kan også godt være lidt stressende, men de har styr på det inde i kontoret, så det er fint. Hvad gør det stressende? Hvad gør det stressende? Hvis der er noget, der går galt, så jeg har lavet sådan en skier med live-tv, hvis der går noget galt, og den første gang, jeg lavede live-tv, det var valgaften faktisk. Og der var det kun eleverne, der stod for det, og det blev sådan lidt kaotisk. Vi har lige nogle forskellige lyt. For det første, så skal dem, der er på kamera, de skal også sidde stille, når de skal sidde, som om de sad på lige efter. Der bliver lukket for dem, ikke? Og Emilie, du må ikke banke bogen ned i bordet. Og så har vi lige nogle få justeringer. Ja, det er ved at være klar. Fortæl. Men ikke andet, der er 7-8 minutter til, og vi er på nettet, og studiet kører, og streamingen kører. Vi kan se lige på, så nu må vi håbe, at resten også kommer til at gå godt. Nu vil der øve os nogle gange, så må vi ikke, det kommer til at stå. Det sidste møde, det Kan vi godt have en? jeres telefoner skal være slukket, fordi at man kan høre... Ja, jeg ved ikke, hvad klokken er, men vi skal jo snart lave live-tv, og det bliver pisfedt. Jeg er kamera 3, og det bliver skide over 5 minutter. Jeg håber på, at Ørsteds elever synes, at det er den fedeste morgensamling, fordi det er skide sjovt at lave live-tv. Så det er man en hel uge op til live-tv, så tænker man kun på det. Ens hoved ligger kun på det. Og man reagerer både voxpop og stresser rundt, men det er pisfedt at lave live-tv. Så det skal I glæde jer til at se. Nej, lad være med at filme mig ind i hovedet. Så irriterende.